En flygtning krydser sit spor. 22 meter. Den sidste færd. Hvor langt man kommer ind til jer? Det er tæt på. Det er jo ikke første gang det der møntsjov. Det koster øl. Ja, det må stadig. Og vi skal videre, ja vi skal. Og du skulle ikke spørge fra nogen. Thomas Bjerg arbejder sig op på stammen. Han er nok de første 10 meter op her. Der er kun én destination. I Danmark når det er bedst. Og Thomas Glumber, han tager telefonen op i toppen. Han siger, at der er en god forbindelse. Lad os nu se, hvor de skal hen. Siger Flink fra CNN. Nu er det ved at rejse den tungeste rygsæk op. Og de borger der op. Men tynde arme, det er en grim ting. Jeg kan hente med til det grønne fluk, så vi lige får en kommentar. Hvorfor skal du have mursten i følge? Ja, Thomas var så smart, han sagde, at vi skal kun have én rygsæk med hver. Det er flot. Det er flot. Der er hvilken rygsæk. Ja, fordi man har 120 liter, behøver man ikke bruge dem. Tynde arme, det er en grim ting. Det er lige så godt som fisk er. Det er lige så godt som fisk er sundt. I Danmark når det er bedst. I orden synes de flest. De gjorde af sejstof danske mænd. Det ser man klart på CNN. Danmarks højeste træ. Efterår 2004. Vi kan se toppen her. Der er 3 meter op til. Og vi kan se Thomas og Thomas hernede. I må gerne lige kigge op. De sidder 3 meter under mig. Så vi har sovet 6 meter under toppen. Og sovet fantastisk her i nat. Hører man aldrig om. Det gør vi heller ikke her. Thomas Glumber, han er på vej ned her. De er op pillebanen, der sandsynligvis er højere end fra en silo. Efterfølgende målinger på jorden viser. Men der er langt ned. Og hun samler snore ind fra, som har tabt småsnore og så videre. Eller vi efterlader træet i en pæn dand. Det er bare med deres rappelletur. Det er noget, der kan mærkes her. Og det er en kæmpe træ. Den er faktisk væk. Og det er du også, hvis du er smart. Gå i grill og bare brug. Provinsen for os alle en dag. Hygge krog med morgensol. Se man engang skal bort her. Se man engang skal bort herfra. I Danmark når det er bedst. Omkring Sankt Hans synes de flest. Om vinteren bliver det træls igen. Da CNN for længst rejst hjem. Det er Danmark når det er bedst. Omkring Sankt Hans synes de flest. Om vinteren bliver det træls igen.